måde føler jeg, at I forstår på en anden måde, end min familie omgangskreds kunne forstå. Jeg glæder mig rigtig meget til at blive stærkere. Men jeg kan give dem viljen til at klare de ting, der er i livet. Ja, det er godt, piger. Kom. Det er ikke så nemt at forklare det, mand. Det er dårligt op i hovedet. Jeg har brug for støtte, og den giver I mig. Some years ago, I lived a hard life. Jeg vil jo rigtig gerne presse, jeg vil rigtig gerne ud i de her svære situationer. Jeg vil gerne lære at takle. Jeg har prøvet en masse ting, som jeg ikke har været vant til. Og det viser jo bare, at jeg måske ikke skal være bange for det ukendte. De vil igennem det her. De vil have et bedre liv. Altså, det er helt vildt. Det her, det er min medicin. Nu lander vi i vildmarken, og nu starter udviklingsfasen. Nu skal jeg begynde at bygge dem op. Nej, se nu der! Tror jeg, vi er nødt til at hoppe i det vand, der er sådan noget. Okay. Jeg tror ikke, at piller vil være vejen for mig længere, og så kan den tur her jo bare give mig det sidste, og at jeg måske selv kan klare det. Og her til bjerne. Faktisk lidt flere, end jeg lige bryder mig om. Og det, jeg gerne vil have, I gør, er, at I bygger en flåde, hvor vi alle fem kan leve. Jeg er simpelthen så dårlig. Det er vildt, at vi lige pludselig står ude på noget, vi selv har bygget. Nej! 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 Hvor er det vildt! Bare noget, man aldrig nogensinde glemmer. Det er helt vildt ubeskriveligt. Det er ikke sjovt, det her. Åh, okay, Camilla, det er fint. Du er rigtig god. Jeg er nødt til at presse mig selv lidt, ellers ændrer jeg ikke noget. Nu kæft, den er stor, mand! Ej, hvor er den stor, den der. Ja, det er fint. Jeg er bare nødt til at tage et skridt ad gangen. Det har jeg ikke været så god til før. Wow! Hallo. Jeg er fanget ind i sådan noget sten. Min opgave er at presse dem. Min opgave er at køre dem helt derhen til den kant, hvor de finder ud af, hvem er det, jeg er. Det sværeste lige nu er at få styr på mig selv. Når I kan klare det der, så kan I klare hvad som helst. Og vi skal derover. Vi skal den vej. Der er hammer langt ned. Det er rigtig godt, Natalia. Før var verden grå, og nu er den i farver. Det er bare så fint, altså.